Godt. Jamen, lad os prøve at gøre an. Til jer, der sidder virtuelt, jeg kan sige, I er flertallet. Der sidder fire i lokalet, så der er godt med virtuelt på. Jeg skal nok prøve at huske, at der ser jer, og jeg håber, I kan følge med eller høre på distancen. Der er som sådan ikke så meget i dag at introducere. Det, jeg har tænkt mig at gøre i dag, det er at sætte jer lidt ind i, hvordan vi kan shapefitte med en lille indledende øvelse. Det handler mere om femur, og så hvordan kan I få en opmåling af femurhovedet til at blive til en kugle. Så der kan I bare markere overflader på femur, og så kan den lave et best fit og give jer, hvilken kugle vil passe bedst her. Hvor skal den ligge henne, og hvor stor skal den være. Samme teknik bruger I i næste øvelse med CAD-implantater. Det der bare er, hvad skal man sige, øvelsen her, det er at tage fat i pelvis, altså selve hoftebenet, hvor vi så skal til at have den her acetabulære kop sat ind i pelvis på det sted, hvor femur hovedet egentlig skal sidde. Og tilsvarende her, jamen, så kan vi gå ind og positionere den, så vi egentlig bare painter en overflade her, og painter en overflade der, og siger, for de to til at matche. Og så sætter den på plads, og siger, fint, så skal den sidde cirka her. Og lidt finjustering, osv. Jeg skal lige her undskylde, jeg har simpelthen ikke noget at rette det, men den her version, I har her, passer ikke 100% på den version af ScanIP, I har. De har simpelthen ikke opdateret deres hjælp, deres tutorial guide. De har ikke opdaget endnu, at de har lavet lidt om i forhold til, hvad der står der. Helt præcist, så er det det vindue her, når I kommer til det. Så kommer der et trin før, de påstår heroppe af, hvor I laver det her med registrering af datasæt. Hvor der står noget med datasets to moves. Det skal I egentlig ikke vælge noget. Det eneste, I skal vælge her, det er den her acetabular cup implant. Så trykker I fluemarker, så går videre til næste. Så kommer I ind på det, der ligner det her. Men der er lidt ekstra trin i forhold til det, du har skrevet. Men hvis det driller, så råb op, når I når til det. Øvelsen her, hvad skal man sige, slutter egentlig bare med, at I har sat den på plads. Og så er det slut i deres optik. Men jeg vil gerne lige have til at lave lidt FA-beregninger på det. Så det har jeg lavet en lille ekstra pind på her. I første omgang skal I lige realisere, at vi kun kropper. Så det vil sige, at det er kun den side, hvor I har faktisk sat implantat ind. Vi koncentrerer os om, den anden side udgår. Tilsvarende, I har jo den her studiebegrænsning, der hedder, at I må maks. 1 million elementer. Ergo skal I lige gå ind og resample datasættet, så vi ryger under den grænse på 1 million elementer. Men så er det ellers med at få sat den ind, og så med at lave de sædvanlige overflader. Og i teorien, så skulle jeg kunne lave de her overflader, der går ud og rammer kassen. Og jeg kunne simpelthen ikke fornøje sig til at du i går. Så lav den manuelt, lav en cuboid her, hvor I bare lige får den ned og rammer toppen, så I har noget at låse den med. Det er der, vi laver et fikspunkt. Se, der sidder den fast. Den her nede, den virkede fint. Så jeg kunne godt få lov til at, hvad skal man sige, definere, at når den rammer X max, så kommer den igennem. Og det gjorde den ved eneste gang, jeg gjorde det, så jeg satte på, at den her, den går også igennem for jer. Men det er egentlig bare de her overflader her. Og så skal vi have en sidste overflade, det er så på indersiden af selve acetabularkoppen. Den håber jeg ikke driller, den gjorde den nogle gange hos mig, men nu har jeg skrevet det, som om den virker, så det satser jeg på, at den gør. Så grundlæggende set, det I skal lave, det er en simulering, hvor I egentlig går ind og simulerer, at den sidder fast herop, at der er et symmetriplan på de blå overflader her, og at der kommer en belastning på nede i koppen, som er lidt mere specifik den her, fordi jeg fandt en videnskabelig artikel på lige præcis det, og det var de her kræfter, de smækkede på, så jeg bare bedt jer om at komme de samme kræfter på der. Det skulle svare nogenlunde til normal belastning på en 65 kilo person. Der er et par nye features, jeg introducerer i den her. For det første var det egentlig bare nemmere at definere materialerne inde i ScanIP. I har jo de der placeholder, som vi indtil nu bare har ført over, og så har I siddet i komsol og tastet værdierne ind. I kan gøre nøjagtigt det samme her, så slipper I for at slette de der boundary materialer, der bare ligger dumt. Fordi så ligger alle materialerne og egenskaberne herfra, og så kan I behøver ikke koncentrere omkring det. Så det er samme værdier, der skal tastes ind, det er bare i ScanIP. Den anden er, at vi begynder at lege med et symmetriplan. Det har I lidt leget med før, men ikke hvor I selv har skulle definere tingene. Vi har kørt det på Comsol Tutorials i biofysik, hvor det er det, I har brugt. Men det vi gør her, det er egentlig bare at sige, fint, vi spejlvender modellen, for det første, I gør, det er at klippe den. Så I kun klipper den ned til halvdelen, det vil sige, der lå en anden halvdel på den anden side. Den leger jo så bare her, den er spejlet. Dels så giver det nogle fordele i forhold til belastningerne, og dels så giver det altså også en lækker feature, hvor I kan simulere, at vi faktisk har en fuld hofte. Fordi I kan bare spejlvende datasættet. Og sige, fint, jeg har kun halvdelen simuleret, men jeg kan godt visualisere det som om, at jeg havde begge dele med. Så er det perfekte spejlbilleder af hinanden, så vi et, men så får I, hvad skal man sige, en fin
simulation, hvor det ser ud som om, I har lavet hele Munchausen i 3D. Men egentlig har jeg kun lavet halvdelen. Så det er de nye elementer, der er introduceret der, og det ved jeg simpelthen ikke, om det her det kommer til at bruge samlet ud i 4 timer. Men så kommer den næste, og det er, at den næste lektion, som er den, der egentlig er planlagt gjort til i morgen, den er ret stor. Så jeg satser på, at hvis så foran i fald, der er tid i overskud i dag, så tager jeg fat på den i dag og går videre med den i morgen. Den her står der ikke frygtelig meget på, fordi hele intentionen her, det er egentlig, at de prøver at sætte alle de her teknikker, I har lært indtil nu sammen, i at lave noget regulært, customized implantat som det her. Jeg har gransket på nettet, og jeg har faktisk fundet et datasæt omkring en hoftedysplasi patient. Det er så bare det mindste, jeg kunne finde. Det fylder 1,8 GB, så det er ret stort, men det var det mindste, jeg kunne finde. Så det er en stor, fed stak DICOM-billeder, I simpelthen bare skal downloade og hente. Der er et link til en filecenter, som udløber om en uge, men så burde I kunne nå at downloade den da. Og det er jo så fedt, at I sidder på distancen mange af jer, fordi så overbelaster vi ikke vores hotspot. Så er der kun 4, der skal downloade 1,8 giga her. Sådan er det. Det, der er intentionen med den her øvelse, det er, at I skal lave et implantat som det der. Og jeg er simpelthen i tvivl om, hvad der er den bedste vej at gå, og derfor så vil jeg give det videre til jer. Så den får I lov til at lege med, hvad der er den bedste vej at gå. Jeg skal nok demo et par mulige approaches lige om et øjeblik, hvordan I kan gøre det her. Det der er intentionen, det er jo selvfølgelig, at I laver noget med skruehuller, der passer lige præcis til den enkelte patient. Og det I vil se, når I begynder at hive det her datasæt ind, det er, at der er absolut forskel på højre og venstre side i den her patient. Det er kun den ene side, at hoften er rimelig aldeles anderledes end i den regulære raske side. Så intentionen her, det er egentlig at prøve at få den syge side til at matche den raske side, ved simpelthen at kappe femurhovedet af, lave en acetabular kop, få den sat fast med nogle skruehuller, og eventuelt lave en plastic liner som her. Hvis I virkelig har god tid, så kan I også begynde at lave en saveguide. Det her er ikke det rigtige sted. Jeg kunne simpelthen ikke finde nogen, der har lavet en saveguide til femur. Men det kan vi bare gøre, som sådan. Så en saveguide, det er egentlig sådan en plastikklods her, der er lavet, så den passer ned over knoglen lige præcis et sted. Og så har de en oscillerende sav, som den her, de kan sætte ind, og så kan de save knoglen over i præcis den vinkel, I gerne vil have. Grunden til, at man ikke kan finde dem heroppe, er, at det er typisk nok ikke noget, man bruger her, fordi det er ret ligegyldigt, når I kommer et metalimplantat ned i centrum alligevel, om den er lige præcis skåret over den rigtige vinkel. Der er ikke noget, der skal passe som sådan sammen her, men for nemheds skyld eller for ordens skyld, så er det en mulig opgave, I kan udvide med, hvis det er. Jeg skal bruge de filer, I laver til noget folkeuniversitet, som en af jeres medstuderende, Abinaya, har meldt sig på og skulle fortælle omkring 3D-printede hofteimplantater. Så jeg tænkte, det er fint, den er glimrende, så I laver bare et eller andet, så 3D-printer jeg det til brug på den videre bane. Så jeg er interesseret i at få det her, så I laver en afleveringsopgave på det her, hvor I meget gerne vil aflevere jeres filer, og så prøver jeg at vælge den bedste af dem og få printet det på sigt. Yes. Der er jo også en plastik liner her, den kan I også lege med at få ind, hvis I har lyst til det. Det er en, man bruger i hofteimplantater. Jeg ved ikke, hvor gamle I går I er, og hvor meget og hvor lidt I har hørt om det, men der findes såkaldte metal-metal-implantater, eller der fandtes såkaldte metal-metal-implantater, hvor man egentlig kørte en femur-skål direkte op i et metal-leje oppe i hoften, men det gav nogle uheldige langtidseffekter, hvor man begyndte at få metalsporene ud i kroppen, der var rimelig del sundhedsskadelige, så i dag har man mere eller mindre, så vidt jeg ved, forladt metal-metal-implantater, så i dag kører man med en coating, en eller anden form for insert, så at vi ikke får det problem. Og det, jeg vil gennemgå nu her, det er bare et par hints til den her opgave. Det bliver optaget, det bliver lagt ud efterfølgende, så I har noget at ligesom falde tilbage på, når det kommer til det. Men som sagt, det her, det skulle gerne være en opsamling på meget af det, I har lavet indtil nu, i forhold til, hvordan man laver CAD, i forhold til, hvordan man laver ScanIP, og i forhold til, hvordan man merger de to, for tingene til at falde på plads, og lave opmålinger og lave alt muligt andet i ScanIP. Og derfor er der ikke en step-by-step guide her. Ideen er, at I egentlig selv skal prøve at aktivere alle de ting, I har lært. Men lad mig prøve at skifte over til ScanIP. Så, indtil nu så er jeg jo bare, hvad skal man sige, mere eller mindre et af de her standard zip-filer, som har ligget i tutorials. Men nu begynder vi så at gå over til DICOM-billeder, som er det medicinske billedformat, vi typisk bruger. Og der vil I kunne downloade den her store fede 1,8 giga fil. Jeg skal lige huske, hvor den er den der.
Yes. Og det er den her, der så udpakket hedder 3003 3x og så videre fod. Når jeg trykker select folder, så går den i gang med at æde alle de her DICOM-filer. Men der er så mange, og hvis I bare hedder dem ind ROT, så skal I have en stor fed computer i hvert fald for, at den duer. Det fylder altså nogle giga bare i hukommelsen, og det er tungt at arbejde med, og der er shitload af data. Så jeg anbefaler, når I importerer dem, at I lige vinger den her af med Use Advanced Import. Trykker på Next, og så har I mulighed for at begrænse datasættet. Så hvis I lige scroller op og ned igennem, så kan I jo se, at det er knoglerne, vi har brug for, og det er ikke jordens bedste CT-scanning, der er faktisk en del støj på den. Men vi kan for eksempel se, at hoftekammen den begynder jo at slutte herop omkring, så det vil sige, at vi behøver altså ikke i hvert fald de øverste cirka 50 snit, så vi kan stoppe her ved, lad os sige, 690. Så betyder det bare, at det øverste del af datasættet, hvor der ikke længere er nogen hofte tilbage, jamen det er udelukket. Tilsvarende så kan vi kroppe den i de andre retninger, så vi kan tage lidt af X i begge ender. Vi kan i særdeleshed tage noget i Y. Men det der er bare væsentligt, når jeg begynder at lave det her, det er at I lige husker at kigge ud over det bare enkelte snit I sidder og kigger i nu, for det kan godt være, at der er andre snit, hvor knoglerne altså bevæger sig lidt uden for de grænser, for eksempel her. Og så må jeg lige tweake den lidt tilbage igen. Men grundlæggende set, så har jeg fået mulighed for at begrænse mængden af importerede data, og det får jo også en følgevirkning, når I nu skal ind og have det her reduceret ned til 1 million elementer, som I jo skal i studentversionen. Så hjælper det her altså også kraftigt på, at I kan reducere datasættet tilsvarende. Jeg tror, jeg nogenlunde har ramt et eller andet, hvor jeg kan have mine knogler indenfor. Næsten. Se, der var faktisk en der igen. Sådan. Det næste I kan gøre, det er at skippe nogle pixels. Det er meget, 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 meget fint opløst, det her datasæt. Jeg tror, det er nede på omkring 0,2 mm isotropt. Det er meget, meget, meget fint. Men I kan simpelthen skrue op og sige, ved du hvad, jeg snupper altså kun lige hver tredje pixel under indlæsningen i X, Y og Z. Så betyder det bare igen en tredobbelt reduktion i mængden af data, og der altså betyder, at vi behøver ikke bruge 4 GB i hukommelsen, så ned på 50 MB. Og det bliver langt, langt hurtigere og nemmere for jer at bearbejde. Så det gør jeg også lige. Trykker finish, og så går den i gang med at importere. Så kommer den og siger, at der er lidt problemer med sætværdierne her. Og normalt så, hvad skal man sige, er der en konstant afstand ved snittene. Det er der åbenbart ikke her. Og det vil sige, at DICOM-snittene her ligger en lille smule forskudt. Men den maksimale fejl, de har fundet, det er 0,001 mm. Så det er nok en afrundingsfejl, umiddelbart, der ligger derinde af. Så den betyder ikke noget her. Trykker bare okay. Og så kommer data ind, og I kan begynde at se hoften i alle retninger. I og med, at jeg sprang hver tredje pixel over, så hvad hedder det, er opløsningen lidt anderledes, end den var. Men vi har stadigvæk omkring 0,7 mm isotropt. Stadigvæk for meget. I kan se heroppe, at vi har 400 gange 250 gange 230 voxels. Det er stadigvæk for meget. Man kunne gøre to ting nu her. Enten så kunne I gå ind direkte op front og reskalere. Eller også så kan I godt vente, til I har segmenteret modellen. Det, ja, hip som op. Et eller andet. Men jeg vil nok bare vente, fordi der er nogle af de her situationer, hvor tingene begynder at være lidt snære, at det kan godt blive svært, hvis I får en for grov oplysning. Og hvis vi lige kigger frem og tilbage, så vil vi kunne se her, at vi har herover en rimelig regulær standard hofte. Men hvis I lægger mærke til, hvad der sker herover på den anden side, så ser den altså ikke helt så pæn ud derovre. Og det er jo så, hvad skal man sige, hoftedysplasien, der ligesom giver sig udtryk i den venstre side. Læg mærke til igen, at det er spejlvendt i forhold til højre og venstre for os, fordi man har en standard konvention om, at man altid kigger på patienten, ja, fra den her side. Så husk lige på, hvor venstre er henne. Det er en hyppigfejl. Okay, det første jeg altid vil gøre, det er at gå op og sandsynligvis lave en thresholding. Og det er også en god idé her. I kan udnytte det her en CT-scanning af knogler, så vi ved med Hounsfield Units, at knogler ligger cirka i det range her. I kan gå ind lige og lege med dem, hvis I vil lidt, men det vigtige er, at I ikke får for meget rødt uden for knoglen. Omvendt så kan I også se inde i knoglen her, at der er altså nogle trabekulære strukturer, vi ikke får med. Så det er altid et, hvad skal man sige, issue, hvordan du ledes at gøre det. Nedenunder her, der har jeg mulighed for enten at fill cavities. Det kunne I godt gøre, normalt ville jeg altid vælge at have den. Men just på grund af den her ekstremt tætte
femur, der altså ligger klods op og ned af hoften, så kommer den til at give problemer her, hvis jeg tager den på, fordi den vil fylde mere på. Og det her, det er jo et af de her issues, hvor I sandsynligvis vil være nødt til at spare med en konkret kirurg, hvis der er noget, I skulle lave det her, fordi det er ikke umiddelbart åbenlyst, hvor femur slutter, og hvor hoften begynder heroppe af. Det kan i hvert fald diskuteres hen ad vejen. Så jeg vil ikke vælge Philip Cavities i det her konkrete tilfælde, men dog Only Keep the Largest Resulting Island er god i det her kontekst. Det er bare, den tager den største sammenhæng i regionen, og det vil sige, alle de her små røde støjpartikler, der var rundt omkring, der ikke har forbindelse ind til selve knoglen, de dør. Jeg kan lige i første omgang prøve at lade være, og bare trykke apply, så får vi en ny maske, og hvis jeg lige live opdaterer den. Nu ved jeg ikke, hvor godt det er derhjemme at se det her, men jeg kan lige prøve at maksimere den, så er det måske mere sygeligt, men der er en masse støj og snavs ude omkring knoglen her. Og det vil vi egentlig gerne have væk. Så, hvis jeg lige sletter den her maske, og vinger den her af, og trykker apply igen, så vil jeg bare se, så forsvinder al støjen derudad, fordi det var en bare små partikler, der ikke lå, havde forbindelse ind til det største sammenhængende område, som er det, jeg har her. Og nu kan jeg i hvert fald kraftigt begynde at ane, at femur herover og femur herover, de ligner på ingen måde hinanden. Der er altså noget galt på den her side herover. Så hele opgaven her, det bliver egentlig at, hvad skal man sige, prøve at få spejlet den gode side af femur over på den her side, så I får et femur hoved, der har samme dimensioner, cirka. Der ryger lidt i et problem, og det var faktisk noget, der drillede mig lidt derhen. Så læg mærke til, når I laver en implantatsituation som det her, så bliver femurhovedet altså noget mindre. Og det er simpelthen for at bevare, hvad skal man sige, den normale kop-størrelse. I skal jo ikke lave en oversized kop. Hvis I har et normalt femurhoved, og I skal have en kop siddende heroppe af samtidig, så går der noget galt, for det kan ikke være der. Så I skal på en eller anden måde lave femurhovedet mindre, så der bliver plads til både, at koppen kan være der, og at plastiklineren kan være der, og så kommer der bare et mindre femurhoved ind. Det giver selvfølgelig nogle biomekaniske begrænsninger, for I får koncentreret stresset mere, end det var naturligt, men det er simpelthen for at kunne bevare de fysiske forhold, uden at vi skal til at snitte hele hoften af, som sådan. I skal have splittet den op, nu kan I lige, jeg kan tage den nemme, I får lov til at tage den svære, men jeg tager den her over for at adskille de her to knogler, det har jeg lavet med tidligere. Det er jo det her med, hvor vi går op og under image processing vælger at split regions, så skal vi tilbage på et eller andet tværsnit, hvor I får et eller andet overblik over, så her kan jeg se, at der ligger en femur, og der ligger en, hvad hedder det, hoftekam. Så er det igen, I laver en ny maske, og så er det egentlig bare at tegne. Og sige, jeg vil gerne have det der adskilt fra det her nede. Og det er egentlig bare at køre lidt rundt, og så får de rammer lidt rundt i det røde her. Så nu har jeg to adskilte regioner. Så er der jo fire forskellige måder at gøre det her på. Jeg har eksperimenteret lidt og fundet ud af, background gradient synes jeg ser ud til at virke fint, men det er virkelig trial and error. Prøv det frem. Find ud af, hvornår den virker, og hvornår den ikke gør. Jeg prøver at vælge den, og trykker på apply. Det gik, tror jeg, ikke godt, men nu får vi se lige om 2 sekunder. Det gjorde det heller ikke. Så det var en dårlig idé. Jeg skal lige se en gang. Jeg fik markeret det korrekt, og den er aktiv. Yes. Så prøver vi ind de andre. Det er altid fantastisk, at vi har forberedt os hjemmefra. Det gik godt i går. Det gør det så ikke her. I vil kunne se det på masken. Det var det lige godt satans. Nå, den får I selv lov til at lege med. Nu tror jeg, at den er nemme for jer. Prøv lige en sidste mulighed. Men ellers må I selv lege med at få det her til at virke. Det kan også være en markering, der bare er for dumme. Det må det næsten være. Prøv at lege med den, og prøv at få det op at køre. Det handler egentlig bare om at få splittet, der skal vi sige femur og femur op. Ej, jeg skal sgu have gjort det. Nå, prøv lige igen. Og lave en ny markering. Mine senere, hvad skal man sige... Steps, de er lidt afhængige af, at jeg faktisk får en markering, der kan bruges. Så prøver vi det også. Altså. Okay, det her er jeg simpelthen ikke så med. Hvilket jeg simpelthen ikke forstår, men det har jeg ikke.
jeg forlader den del, så må I lege lidt med den. Så må jeg vise jer det på en lidt anden vis. Men det her med at få fittet en struktur, det var det her, hvor vi prøver at lege med senere i dag, men det er, hvor I går op under hvad hedder det, Service Tools og Measurements, var det, jeg mente, Measurements og tager Shape Fitting. Og det der idéen her, det er, at I kan gå ind og for eksempel fitte en sphere, det var svært at sige, enten på, eller på forskellige måder, men den nemmeste her, det er bare at vælge Painted Surfaces, og så kan I egentlig bare gå ned og vælge en brush af en eller anden størrelse. Og for eksempel her, tegne på femurhovedet. Det er så smukt. Nå, I får den også i dag, men der tegner jeg på femurhovedet. Det er fantastisk med live demo. Og så kan I fit sviren til slut. Det er ikke så svært igen at gøre. Jeg tror faktisk, jeg gemte en fil. Jeg kan lige prøve at tage den ind. Så har jeg gjort det. Yes, det var en god nødløsning. Så nu snyder jeg lidt. Det er det en, jeg har forberedt hjemmefra. Hvor jeg har gjort det her dele, hvor det altså virkede at få splittet delene op i femur og lignende. Så vi prøver lige igen. Så kan I se, nu har jeg fået fjernet femur i begge sider, og I vil også kunne anerkende, at selve hullet her, det ligner som ikke hullet herovre. Så nu skal jeg på en måde lave en spejling af den her over på den anden side. Hvor stor skal hovedet være herovre? Det var så det, jeg prøver at lave. Nu skal jeg se, om den her går ned. Det gjorde den ikke derhjemme, men vi prøver. Husk at gem. Jeg har oplevet, at den er gået ned i just det her step en hel del gange. Så det er altså godt at huske. Så, jeg går egentlig bare herover, og så kan I se, så begynder der at være sådan en lille plet, der begynder at bevæge sig, og så kan I egentlig bare begynde at male. Og så det er den her overflade, jeg på en eller anden måde gerne vil have noget til at sidde på. Og lad os sige, det var fint. Og så har jeg sagt, at jeg vil have en sphere til at fitte der, og så trykker jeg egentlig bare på fit. Og så går den i gang med at beregne og sagt, fint, på baggrund af den overflade, du har malet her i gennemsnit, så skal der en kugle til af cirka den her størrelse. Og så har jeg det for estimat på, hvor stor skal jeres hofteimplantat være. De her ting, det er jo så bare en shape, som er blevet lavet. Den ligger heroppe under Shape Editor. Men det er ikke noget geometri. Det er ikke til at blive. Det er ikke som sådan svært. Så hvis I gerne vil have det eksporteret ud i noget andet, så kan I højreklik på den og sige Copy to. En surface for eksempel. Og så vil I kunne se hernede af, så får I den som overfladegeometri. Præcis ligesom da I lavede øvelsen med at importere et CAD. Tegnet CAD-objekt som STL-fil, jamen så er den nu her nøjagtigt den samme geometri. Så, det vil sige, den her, den vil jeg begynde at bruge. Jeg kan da også konvertere den fra en surface til en maske. Hvis du det vil, og det kan vi lige prøve at lege med. Så nu tager jeg fat på min fittede sphere, der er 3D-geometri, og bare laver en maske, det vil sige en, hvad hedder det, ganske almindelig 2D geometri, så nu ligger der bare en masse voxels, der er tændt og slukket på tværsnit. Og grunden til, at det kan være meget smart, det er, at nu har jeg ikke gjort spændeste model her, jeg har ikke smoothet, jeg har ikke gjort så meget ved den her, for at den skulle blive pæn. Det kan vi lige lege med lidt om lidt, men jeg kan jo her begynde at lave noget, hvor jeg egentlig trækker de to fra hinanden. Og så er det, at jeg begynder at have et objekt, der egentlig har en struktur, der passer ind i tavlen, og det er det, vi egentlig skal nå frem til. Vi skal egentlig have en, hvad skal man sige, custom implantat, der bare kan placeres oven på knoglen, og som passer perfekt med skruehuller og det hele præcis på knoglen der. Det vil sige, at det egentlig handler om her, det er at få den her geometri skabt i et CAD-program, og så få den ind, og så få slettet den del af bagsiden, der overlapper knoglen, så I får noget, der lige præcis klikker ned oven på knoglen og bare ligger perfekt. Og det er vejen derhen, som jeg ikke kan blive enig med mig selv om, hvad der er smartest med. Men nu prøver vi lige at lege med den her i første omgang. Lige på om smoothing. Det er lidt noget lort, fordi den her region er altså ikke pæn. Og det er det, jeg snakker om før. I er nok nødt til på en eller anden måde at få en kirurg ind og sige, er det her rigtigt? Hvor meget er det her rigtigt? Hvor meget er det her ikke rigtigt? Og lad mig vise jer, hvorfor at det kan blive svært. Jeg kan gå op under, skal jeg tænke mig om, Image Processing og vælge Smoothing Filtre. Der er en stykke dernede af, men Gaussian, det er en af de dele, I skal være slidt på, men nu kan I lige sgu godt op for den.
Problemet ved Gaussian smoothing, det er, at hvis jeg bare plejer den... det var den forkerte. Det var der, jeg skulle pleje den. Og refresher. Så I kan se, at den er på ingen måde arealbevarende. Så jeg har fucket fuldstændig op i geometrien nu her. Den har fået en helt et nøgle til faktisk at fysisk forsvinde. Så det var i hvert fald et dårligt filter at komme på. Nu matcher det simpelthen på ingen måde virkeligheden. Så det kan I godt bruge den, men så skal I bare passe på med at komme den her for højt op. Så skal det være sådan 1,1-1,2-agtigt. Men stadigvæk, I har pludselig et mismatch imellem, hvad der står her i 3D og hvad der egentlig er i patienten. Der er en mulig løsning på det, men det skal jeg lige vise jer om 2 sekunder. Men der er andre smoothingfiltre også, for eksempel et smart mask, som jeg bare kan vælge pelvis på, og den kører ind med iterationer og kigger på grayscale-værdierne. Lad mig trykke på apply på den. Den tager lidt længere tid, men den er mere arealbevarende, for den går faktisk ind og kigger på de oprindelige billeder. Den kan ikke bare ind i geometri, så den er fuldstændig ligegyldig med, hvad der var på DICOM-billederne. Den her prøver at tage højde for, at vi ikke vil fjerne noget, der måske skulle bevares. Men regionen under den her, i min optik, grønne kugle, er bare lidt noget lort. Så det er for ud af det her, det bliver altså ikke en perfekt rund, glat overflade. Der er jo vej at gå her. Jeg tænker umiddelbart, hvis det der det er det, som kirurgen kommer ind til i felten, så vil jeg tro, at de faktisk måske nok også vil gå ind med en sav eller en maskine og bare lige bore ud. Så er det forfjernet alt det der snask, fordi der er ikke nogen, der egentlig er interesseret i, at det ligger der. Det vil være mit gæt, men igen, man er nødt til at på en eller anden måde interface med kirurgen og finde ud af, hvad er deres ønsker i den her kontekst. Men lad os prøve at se. Så igen, så har jeg jo bare et eller andet her, hvor jeg tænker, det ved jeg sgu godt nok ikke, hvad det er. Så lad os prøve at lege med 2 situationer her. Altså, vi tager vores fedtede sfære her, som er lagt ind. Og så lad os prøve at sige, at kirurgen vil her i det her tilfælde gå ind og skære det der væk. Så kan man diskutere, er det her stort nok? Det er der måske ikke. Det er der også mulighed for, at I kan lege med at gøre større og mindre, men lad os bare holde den her i første omgang. Der er den her boolean. Der er den enkle, det er den her general boolean, hvor der bare er et input og et output. I kan også gå op og lege med Venn-diagrammer. Og så kan I egentlig vælge 3 eller 4 eller 5 regioner, og så begynder der at være overlappende cirkler, og så skal I bare gå ind og tænke jer lidt om og sige, hvad var det i grunden? Var det den der, der ikke måtte være der, sammen med den der, og så vinger I områder af. Den er lidt svær at bruge. Så den nemmeste, det er bare at bruge den generelle boolean. Deroppe af. Så i det her tilfælde, så vil jeg have pelvis, og så vil jeg gerne trække noget fra, og det jeg gerne vil trække fra, det var min sphere. Og så vil jeg gerne have outputtet, typisk ikke oven i den, i den maske her, fordi så laver jeg et step, I ikke kan gøre om, hvis I fortryder senere. Så her kan det være en god idé bare lige at vælge en ny maske. Og så kan vi lige slukke for de her to, og lige for at se, hvad blev det så. Jamen det bliver sådan noget her, hvor I kan se, nu har den altså et noget af det her geometri, der var lidt irriterende derinde af. Og havde jeg nu gjort den her lidt større, så havde jeg fået en pænere maske. Og det tænker jeg ville være et okay step, altså igen at bede kirurgen om og sagt, prøv lige at fræse lidt af den her, så den får en pæn bagside. Men det er jo selvfølgelig op til kirurgen som sådan. Nu er den her segmentering, uanset hvad, ikke jordens pæneste. I kan se alle mulige steder henad, der er altså små huller overalt. Og det er jo så fordi min gråtoneværdi er, at jeg var ret konservativ. Jeg kørte den ikke helt langt ned, fordi så ville jeg begynde at få alle de der støjpartikler væk fra min knogle. Så en anden mulighed, det er også, at vi lige går op og leger lidt med, de morfologiske operationer. Og der er en, der hedder close, og det er faktisk en, der lige bliver beregnet på at lukke små huller som dem her. Så den kan jeg vælge, og så skal I igen lege lidt med værdierne og finde ud af, hvad er det. Man kan enten her skrue op i pixels og ned i pixels. Man kan også her gå ned på decimalniveau og tweake lidt på den, og lad os prøve at sætte 1,5 ind. Det gør jeg så ved at skrive 1 her, og så 0,5 her. Det giver så 1,5 til sammen. Lad os prøve at pleje den og se, hvad der sker. Og så vil I kunne se, at den har lukket en del, i hvert fald alle de her små huller rundt omkring. Nu her, der kan jeg også, ikke det hele, men nu her, der vil jeg også kunne gå ind og faktisk bruge den her cavity fill, som jeg fravalgte til at starte med, fordi nu har jeg jo fjernet de der femurer, der lå for tæt på, som jeg var bange for ville fuse helt vildt med min knogle. Så det var også en option at komme den her på. Den er ikke magisk, den kræver, at de er indsluttet, de her cavities, så den vil I umiddelbart ikke kunne se resultat af på det eksterne plan, men inde i knoglen nu her vil der være nogle områder, der er lukket. Hvis de er helt lukket,
den her kræver, der er hulrum inde i en solid struktur. Det er sådan, den er defineret. Så close-operationen, jeg valgte før, den er bedre, fordi den lukker regulært, ligegyldigt om de er indsluttet eller ej. Men tager den for højt op, så begynder jeg så igen at lave lidt om på geometrien. Godt. Nu begynder jeg så at have et eller andet herinde af, og så kommer næste step, det er jo så det her med at gå ind og, og tegne noget i 3D. Der er nogle forskellige veje derhen af. For det første, så kan I jo, ganske som før, gå ind og lave en shape-fitting under measurements, og tage den her painted surface ting og fitte en sphere. Nu skal jeg lige få den der væk, fordi den ligger der fra tidligere, dammit. Ah ja, jeg skal lige under Shape Editor og lige slette den her, eller i hvert fald skjule den. Det var bedre. Sådan der. Og prøv lige at lave en shape fitting igen. Det var bedre. Og så kan jeg jo tage det her nu, hvor jeg har slettet en kugle, og se om jeg lige kan få noget, der er lidt større beregnet på at ligge på den her glatte overflade. Og når I har den liggende, så kan I gå ind under den her Shape Editor, og det er så nummer 2 hernede af, og så vil I kunne se hernede af, hvor stor er den. Læg lige mærke til det radius her. Det snød mig i går, da jeg gik over i SolidWorks, hvor jeg pludselig lavede det som diameter, og det giver den der faktor 2 forskel, som jo er lidt træls at skulle ind og redigere på til slut. Så der ligger en radius, så cirka 20 mm i radius, 40 mm diameter, skulle, hvad skal man sige, basisudsnittet være her. Og der står også en fin lokalitet her. Det er det 3D-koordinaterne for den her i det koordinatsystem, vi bruger her. Så kan man sige, så skal vi jo skrue det her hoved fast. Nu har jeg ikke fået det her fintet synderligt godt. Jeg skulle nok have haft mere af de her overflader med. I kan se, at kuglen er ikke dimensioneret sindssygt godt her. Hvordan kan jeg få fat på dem? Jamen, der er jo også mulighed for, at I kan gå op og lave nogle andre measurements heroppe af. Hvis I bare trykker på en helt almindelig measurement, så kan jeg gå ned og lave et nyt point og sige, at jeg skal have et øre, der rammer her, og der rammer her, og det rammer her. Lad os bare sige det. Alle de her tre punkter. Alle de her tre punkter, de ligger også i selv samme Shape Editor. Troede jeg. Det gør det ikke, de ligger her. Men der ligger også koordinater for dem. Det er en af. Så det er en mulighed, I kan gå ind og simpelthen sige, fint, så får vi de her tre punkter ind. Og hive dem ind i SolidWorks. Der er mulighed for, at man kan hive tre punkter ind i 3D, også i SolidWorks, hvor I så får dem ind, og så kan I lave noget geometri der, hvor den begynder at afveje. En anden mulighed, det er jo, at I på en eller anden måde klipper noget af det her ud, og trækker det over i SolidWorks. Det kan I også gøre som STL-fil. SolidWorks skal ikke lide en helt stor fed STL-fil som den her, så dør den ret hurtigt. Men det er ikke det store problem, at I for eksempel gik ind og lavede en surface tool og create primitive og lavede en cuboid på en eller anden størrelse. Nu skal jeg tænke mig om den her omkring 40, så lad os bare sige 50. 60 mm. Og så simpelthen flytte den her på plads derhenad, og så simpelthen lave et overlappende dataset af den her fine hofteskål. Og så hive det ind som STL-fil i SolidWorks. Det er også en fuldgyldig måde at gøre det på. Nu skal jeg prøve at få den nogenlunde på plads. Så det egentlig bare ved at prøve nu her, det er at prøve at få en firkant ind, og sådan nogle matcher i området. Fordi så vil jeg kunne gå ind og tage min overflade, lade den om til en maske. Og så vil jeg igen kunne gå ind på min image processing, som opererer på masker, og så vil jeg lave en boolean, hvor jeg siger, ja, jeg vil have pelvis der, hvor den overlapper, det vil sige intersekter med min cuboid i en ny maske. Nu er jeg ikke god til at navngive dem her. Husk for guds skyld at navngive dem, for ellers så begynder det at blive sådan Mars 2, Mars 2, Mars 2 og alle mulige andre sjove ting. Men det der egentlig er her, det er, at jeg vil have et lille bitte udsnit af min model, som jeg umiddelbart tænker, det kunne SolidWorks formentlig godt æde. Det er ikke så komplekst igen. Hvis vi skulle have over i SolidWorks, så går vi nu den anden vej, det vil sige, at vi går op på nogle surface tools, og så tager vi mask to surface,
og siger, at den der maske 2, den vil jeg godt lave om. Okay. Lav lige en model preview under 3D preview, før jeg gør det. Men så skal jeg op med service tools og lave en master service. Og så får jeg bare en master 2 hernede af. Den kan jeg højreklikke på og sige export som STL. Der er ingen begrænsninger på størrelsen på den her. Det er en af de eneste steder, hvor der ikke er begrænsninger, men den er der. Nu sagde jeg godt nok før, har en Mighty, at den kunne SOLIDWORKS sagtens have. Godt være, at jeg tager det i mig igen. Der er 166.000 elementer på, og det plejer at være omkring 20-30.000, så ligger SOLIDWORKS ned og dør. Så det er ikke sikkert, at det her er en fuldgyldig approach, men nu har jeg i hvert fald skitseret muligheden derhen af. Subsidiært, så kan jeg jo gå ned som altid og lave en servicemodel her, og så bare eksportere den dernede fra. Det kræver så, at I lige går ned under 1 million enheder, for ellers får jeg den begrænsning deroppe af. Men så får jeg i hvert fald mest, der sagtens kan håndteres derhen af. Den sidste måde, jeg også lige vil demo på, før jeg slipper jer løs med dagens lektier, er, at vi kan egentlig også gå ind og bruge geometrien her, og bare prøve at ekspandere den lidt, og lave noget, der egentlig bare performer oven på knoglen her. Og det gør vi med en såkaldt dilation. Den enkleste udgave er en dilation. Det er egentlig bare, at det tager hele masken og dilater. Dilater, det er udvidelse. Og det vil sige, i første omgang, hvis I lige hopper under, hvad hedder det, resample, så kan I få at vide, hvad er jeres nuværende opløsning. Og der kan I se, at vi kører ca. 0,7 x 0,7 x 1. Nu kan jeg lige prøve at gøre den isotrop i første omgang, så vi bare kører 1 mm isotropt. Der så bliver den lidt mere grovkornet, men så ved jeg lidt mere, nu kører jeg 1 mm på alle ledede kanter, så nu har jeg lidt styr på min opløsning. Fordi når jeg går op og laver en dilation, så opererer den her altså med pixels. Det vil sige, at hvis jeg gerne har et eller andet, der bliver 5 mm tykt, så er det smartere lige at have det i en eller anden enhed, hvor I ved, hvad jeg er, ellers må I skrue op ned på den. Så i det tilfælde, så vil jeg bare, jeg vil gerne udvide den her 5 mm, hvis det var et godstykkelse på 5 mm, jeg gerne ville til at skabe. Og så kan jeg vælge min pelvis. Og jeg tror lige, at jeg laver en kopi af pelvis. Vi bare dobbeltklikker, så får jeg lavet en kopi. Og så går den ind og siger, fint, jeg tager copy af pelvis og udvider den med 5. Så tager den hele masken og bare kører ud af, så den bliver større. Og nu bliver den lidt buttet og sjov at se på. Men hvis I ser på de her to på et tværsnit, og det kan vi ikke engang, fordi den ligger nedenom, så skal vi trække den op, sådan der. Så vil I kunne se, at den ene er egentlig bare lidt større end den anden. Og så kan jeg egentlig bare gå ind og slette den ene fra den anden, og så får jeg bare en skal udenom tilbage. Og den kan jeg jo så begynde at cutte i og sige, fint, så vil jeg kun have den der skal derudaf. Og det vil jo give noget, der egentlig har samme kontur som den anden. Den bliver bare lige kun et lag ovenpå. Men det her, det var en global operation. Det var en, hvor jeg tog hele masken og udvidede i alle retninger. Jeg har også muligheder for at gå ned og vælge et område, hvor jeg vil gøre det her i. Så skal jeg tænke mig grundigt om. Det var her. Så lige husk, hvor det var henne 2 sekunder, så skal jeg være der. Ja, 3D editing. Yes. Så hvis vi går ned under 3D editing og advanced 3D editing, så er der mulighed for, at I kan lave en dilation. Men hvor I selv bestemmer, i hvilket område den laver en dilation på. Så det ikke bare bliver hele masken, men et eller andet område, hvor I siger, det er, vil jeg egentlig godt have den. Og der er forskellige måder at definere det på. I kan bruge de her primitiver, hvor I for eksempel får en ellipsoid på plads og siger, hey, cirka i det der område der, der vil jeg gerne have den til at udvide sig. Og så som sagt altid lige få den skubbet på plads med de her tools til det formål. Lad os prøve at lege lidt med den og sige, skal jeg se, om jeg kan få den her på plads. Ja, det ser ikke helt skidt ud. Så når vi skal lige have den lidt længere den her vej. Sådan der. Så får jeg kun forsiden her til at blive udvidet. Så nok lige at den der del med.
Yes, så jeg siger, nu har jeg ramt cirka, hvor jeg gerne vil ramme. Og så igen går jeg ned og siger, hvor meget skal den udvide sig? Det var 5 mm. Og kun på de overflader, jeg kan se. Det er fint. Yes. Og laver lige en duplikat af den. Yes, og trykker på apply, og så vil den bare tage fat i det område her, der er gråt graveret, og så vil den udvide det. Og det vil sige, i forhold til for før, hvor alt bare pludselig blev større, så har jeg kun en lokal udvidelse her. Når jeg så har gjort det, så vil jeg kunne gå ned og tage igen en boolean operation. Og sige, den jeg lige har lavet, det var den her copy, og her bliver det meget tydeligt, hvorfor I skal navngive tingene bedre, fordi nu er det nede på copy 2 of pelvis, hvor jeg skal trække min oprindelige pelvis fra, og nu lader den bare blive copy 2 of pelvis. Og så skulle vi gerne kunne se, at, og igen, ikke jordens pæneste bagside, men hvis I aner uden alt deres støj, så kan I begynde at ane, at vi har den der 5 mm udvidelse, men vi har en bagside, der sådan passer ned i knoglen. Og det er egentlig det, vi skulle have. Så mangler vi så skruehullerne udenom og alle de der ting. Vi mangler også en pæn overflade. Men det er jeres opgave. Må I finde ud af, hvordan det gør. Men hvorvidt det er en god idé at gå over og tegne det i SolidWorks, hvorvidt det er en god idé at blive overfladet i SolidWorks, hvorvidt det er en god idé at lave en kombination af det her, det må I finde ud af. I kommer uanset hvad til at lave en boolean til sidst, for at I trækker knoglen fra, så den kommer til at ligge pænt oven på knoglen. Det bliver ligesom opgaven. Men igen, det kan meget være, at I simpelthen bare bliver nødt til at sige, at I er nødt til at få fjernet alt det der snask på bagsiden, fordi det er simpelthen så irregulært, at jeg aner ikke, hvad der er op og ned på det der, så må I så bare vække om. Det er det første, du lige skal væk. Det er alt det der. Den passer op mod hoftekampen. Det er jo det væsentlige område her. Altså, i de her områder herude af, der skulle den altså gerne... Det var den forkerte. Den er jeg vil have. Heroppe af, der skal den passe. Fordi det er der, I skruer den fast. Så der kan I ikke lave fixfaxer ved jer. Der skal I ikke bede ham om at snitte ting. Det er inde i selve skålen, hvor jeg tænker, det er helt okay at sige, det er, det er noget lort. Så få det væk. Vi starter på en clean slate. Men vi kan godt bruge de her fixpunkter til at få de der ører, som der er markeret her, til at sidde godt. Så det var selve skålen herinde af, lige bare lave op geometrisk. Men det er planen for i morgen i hvert fald, og hvad der ender tilbage, når I nu går i gang med øvelsen af i dag. Som sagt, det er to små øvelser, og så er det en FA-simulation, men det burde ikke tage de 3 timer, der er tilbage, tænker jeg at lave det. Men det finder vi ud af, hen ad vejen. Jeg sidder på Discord og supporterer, så det er bare op til jer nu at realisere de der par opgaver, jeg havde stillet. Jeg kommer lige en afleveringsopgave ind i området til i morgen, hvor jeg gerne vil have jeres arbejde. Hvis I laver noget rigtig godt, så vil jeg stjæle dem hen og fødder og give det videre til Abinaya, så hun kan komme ud og fortælle om det i Folkeuniversitetet. Jo, det var det. Tak for nu.